Hej alle sammen, og velkommen til. I dag så skal vi smage på den her. Den nye masse, som jeg har fundet i Danmark. Masse X. Extra strange. Ja, vi tror. Ja, lad mig se, hvad det smager af. Det er godt. Det smager specielt. Det er ikke den bedste. Det smager okay. Smag kameramand. Det er faktisk okay god. Men det er bare sådan, at jeg nok giver den. Det fortjener i hvert fald 4 stjerner, så jeg nok giver den. Det er ikke det bedste, men det er okay. Tak fordi I så med. Vi ses.